snakke med jer. Som formand for familieudvalget, så var jeg i dag inviteret til fernisering sammen med borgmesteren nede i børnehuset Bækkegården. De har haft et tema i hele januar måned, som handlede om Grønland, og så var vi inviteret ned for at se på alle de ting, de har fået lavet. Det er faktisk den institution, som jeg selv har haft to af mine børn i. Så det var rigtig hyggeligt at gense stedet og hilse på nogle af de voksne, som stadig var der. Og det var også rigtig sjovt, at jeg faktisk stadig kender nogle af forældrene, som er dernede. Så alt i alt en rigtig god eftermiddag. Det er rigtig dejligt at se det arbejde, der er ude over vores institutioner, og hvor stolte personalet er af det, de laver. Og det kan de roligt være. Så nu vil jeg fortsætte videre over til Rådhuset, hvor vi har et byrådsmøde om ikke så længe. Så I må have en rigtig dejlig aften. Hej!